Hej folk! Først og fremmest tusind tak, fordi I mødte frem her en kold onsdag aften. Vi står her i dag for at protestere mod, at vores bibliotek skal lægge hus til møde for aktive nazister. Og I hørte rigtigt, nazister. For det er det Danskernes Parti i bund og grund er. Vi vil ikke måtte med, at de vil holde møde. De vil også promovere Daniel Carlsens bog, kaldet Odelsret til Danmark. Da jeg første gang hørte om det, slog det op, har det betyder følgende. Det stammer fra norske retstekster i middelalderen og beskriver den nedarvede ret til jorden. Danskernes Parti mener med andre ord, at kun de, som kan spore deres slægt tilbage til 200 lort, har ret til at bo i Danmark. Fører man den logik ud, vil ingen befolkninger i verden have ret til at bo, hvor de får gøre nu. Jeg er også i dag blevet spurgt, hvorfor demonstrerer I? Der er jo alligevel ikke nogen, der lytter til dem, til den gang gylde, som nazisterne lukker ud. Det svarer nej. Selvfølgelig er der ikke nogen, der gør det. Det har aldrig virket at tige fascismen ihjel. For alligevel så er der altid nogen, der lytter. Men du kan da gøre det vildere for. Folk, som er blevet tabt på gulvet, som den unge mand, der blev anholdt før, er samfundet, der omkring dem, som ikke finder anden lod i livet, end at erstatte tanker med had og tage den lette vej bag fører. Ligesom der altid er folk, der kaster fornuften og deres menneskelighed over bord, så vil altid være dem, som jer, der stiller op og siger fra. Mange af jer, der står her i dag, har på egen krop og sjæl følt den frygt og den vold, som fascisterne her i byen spreder. Men så meget som hooligan, som White Pride, er en tjene og en skamplet for vores by. Så er Daniel Carlsen og det han repræsenterer, og muligt værre. Hooligan-vold og overfald inspirerer ikke folkemasser, men det gør idéer. Idéer som etnisk udrensning, biologisk begrundet racisme, racehad og løfter om en fremtid bevogtet af store mænd med skrårem og stunge tøvletrap. Den har vi hørt før. Vi har hørt den vise før, og aldrig igen må vi lade dens melodi forføre mennesket. Det er idéer som dette, der skabte det monster, der er Breivik. Ordet utøjer er nu fået til vores ordforråd og ting, som vi forbinder med det utænkelige, det grusomme og det værste i mennesket. Det er de ting, det værste i mennesket, som Daniel taler til. Der går en klar linje fra Daniel til massakrene på Utøya og andre folkemord før det. Folk som nazisterne fra Danskernes Parti er med til at så spirene til en frygt, der forvandles til had og endelig forsøg på at leve den ud i livet. Det er vores pligt som mennesker at stille et alternativ til det had og den racisme, som frygten fordrer. På tværs af grænser, sociale normer og fordomme. Hvor Daniel Carlsen og Danskernes Parti må gribe til middelalderlige begreber, eller middelalderen efter et begreb, for at definere og retfærdiggøre deres politik, så må vi gøre det klart, at vi lever sgu i et multietnisk samfund, hvor hudfarve eller religion ikke skiller os, men bidrager til en fælles forståelse, der bygger bro over de skel, som nazisterne derinde, de søger at skabe mellem os. De skal ikke have lov at tage smilet fra vores by. De skal ikke have lov uforstyrret og underminere det samfund, som er bygget på idealer om lighed, demokrati og åbenhed mod verden. Daniels middelalderlige tankegang og tilbud til nazisme og nationalisme har ingen steder hjemme i Aarhus og vil aldrig have det. Hvor Daniel siger et land, et folk, en fører, så vil jeg til gengæld svare, en verden, et folk, ingen grænser, ingen had, ingen frygt, så længe vi står sammen og siger, ingen racister i vores land! Ingen racister i vores land! Ingen racister!